Sådan. Jamen. Værsgo. Ja, værsgo. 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 Så har vi haft en rigtig succes. Og hvis jeg stadigvæk synes, at han er krudt tilbage, når vi kommer hjem, så laver vi lidt impulskontrol i haven og træner ressourceforsvar. Så det er det. Så vi går ikke længere, end han kan følge med. Så vi ikke får alle de der, når først han bliver træt, du ved, så... Er det ikke så godt? Nu håber jeg, at I kunne se ham på hele filmen, for jeg skal jo både filme og kigge på ham og kigge på videre. Så. Yes, men det var lige 4 minutter herfra. Jamen. Så der er bare lige sådan. Kom. Signal. Good.